velkommen til Wild Bees kanalen. I dag så er vi Wild Benja her i baggrunden. Han viser os, hvor han bor. Så han havde fulgt efter os, da vi kom over til farfars hus. Så nu er han her, og nu vil jeg gerne vise os rundt. Okay. Og jeg kan godt snakke Wild Beer sprog. Jeg ved ikke lige, hvad de kalder det. Hvad kalder I Wild Beer sprog? Og de kalder det Wild Bees mærkelige sprog. Det her er hans hus, hvor han godt kan lide at tisse ind i. Og der holder i. Til at komme ind, så sparker de døren, og så åbner de den, fordi det er sådan, de åbner der. Og jeg ved ikke, jeg tror jeg ved. Hvordan er det, jeg åbner der? Okay, så nu vil han vise rundt. Benja, vise rundt der, hvor rundt om. Så jeg vise rundt. Ud af turen. Jeg kan godt lide makariner. Makariner. Og så det her. Han bruger det der til at lave mad. Det de spiser. Hvad er det? Det her er der, hvor han laver pølser. Inde i huset tisser han. Der laver han pølser. Eller jeg ved ikke lige, om de laver pølser eller tisser overhovedet. Ja, det er det. Det er toiletpapir. Ikke? Okay, det er toiletpapir. Okay. Han bruger det til at øve sig i at dræbe hans mad. Jeg ved ikke, hvad det er, så jeg ved ikke, hvad det er. Han siger... Nå, han spiser også blade for han. Det er hans yndlingsmad. Det er hans allermest yndlingsmad. Han elsker det så meget, så han vil dø for ikke at fatte mere. Men så kan han heller ikke ud, hvis han dør. Det er hans anden ryg. Kanskje den er lidt bedre, synes han. Det er så mærkeligt, det er. Og hvis jeg ved, hvordan det er fedt. Det der er hans engangshus. Og man skal gøre det op på den. Jeg må ikke gøre det. Og lige du skal gøre det. Ja. Hvis jeg gør det, så dræber han det. Eller han prøver i hvert fald. Og det der skoregner. Ja, der. Er det der lille hul, eller hvad? Ja, det var det for til skoregner. Jeg tør ikke godt, fordi jeg vil have mine sko skal blive lavet. Ja. Og jeg ved godt det her til. Og det er hans madrester, han kaster dem op bagefter, han har spist dem. Og så godt lide at spise dem igen. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, det var lidt ulækkert, men altså... Eller, og så nogle af dem også kaninlort. Jeg ved ikke hvorfor jeg kan lide det. Ikke judge ham. Hvor er det, du sover? Jeg skal ikke hans sprog. Det der, hvor han sover. Sover han sådan? Okay, så han sover simpelthen sådan der. What? Ja, hvad ved jeg? Okay, jeg ved ret meget. Og så når du keder dig, så sidder du bare på den. Ja. Okay, jeg tror, vi tager videre. Okay. Prøv at lave konkurrerne, Okay. Han har kyllinger. Og så bruger han dem til at dræbe kyllinger og spise dem bagefter. Han kan godt lide kaninlort med kyllinger. Han kan også lide kyllingelort. Okay, og så... Kan du se dit soveværelse? Kan du ikke se det? Det var hans soveværelse der. Nå ja, det var det jo. Gæsteværelse. Gæsteværelse. Det er hans gæsteværelse. Hvor er den lidt sort her? Okay. Prøv at komme ud. Det spørger ham lige, hvordan han sover. Så sover han med åbne øjne eller lukke øjne? Han sover med åbne øjne, og gør det her.
Okay. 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 Det ved jeg ikke lige, hvad det betyder, men okay. Den her så vi i sidste episode, at vi tager den op. Vi tager den op, og så tager de den op og siger, at de gør noget med guld. Sådan, det kan de godt lide at gøre noget med guld. Dem her bruger han til at putte op i hans næse, fordi så er de næserenser. Sådan. Fordi de er meget køn, fordi de er meget kolde hele tiden. Nu vil jeg se. Det er meget kolde hele tiden. Men den Se, det er sådan, man gør. stor bussemand. Det er meget farligt, siger han. Man kan dø af den. Som en snublefælde, eller hvad? Ja, det er ikke så snuble. Så det er nejlak. Er det der negler? Nej. Gulagan med der. Nå, nejlerene. Gulagan, ja. What? Ja, men Gulagan er. Jeg spørger ham lige, om han kan lidt dansk. Gulagan? Han siger ja. Han kan lidt dansk. Kan du sige, kan du Gulagan være? Kan du sige noget dansk? Ja, okay. Jeg skal hoppe derover. Jeg kom lige til at sige F. Jeg kom lige til at sige F. Det skal du blive ud, det der. Jeg bliver meget Det er fuglene. Kolla? Kolla. Jeg ved det ikke. Nå, fuglene er de Fuglene der. kommer. Og så kan jeg se fuglene. Det er sådan for børn. Men hvad? Så pigerne gør det, og så, nej, drengene gør det, og så får de en stor mave. Og så det er en magiske træ. Gulagan? Det er magiske træ. Det er der, hvor alle det er her, hvor alle fugle bor. Og det er der, og så kommer de ud hver morgen, og så millionfugle. Det er store fugle. Millioner fugle. Okay, der er millioner af fugle i den der en lille en. Og det tager du små. Altså, det vasker han hænderne på, eller hvad? Okay. Hvad med sådan til piger, så ligesom make up og sådan bade og sådan noget? Og hvis der er nogen, der godt kan vide, hvordan man siger Benja på deres sprog, så siger jeg Bakka! Bakka! Eller hvis den er lidt langsom reflekser. Ja, så. Han burde være ret god til at høre. Ja, okay. Der var de træner, der var store muskler. Okay. Så sagde jeg lige til, at han skulle stå, fordi det var lidt for meget. Og så vil du bare gerne gøre det. Jeg kan bedre. Og så danser man til. Når man keder sig, så kan man gøre det. Okay. Jeg tror, det er også lidt farligt. Det er også lidt farligt, det der. Jeg tænker lige, det sætter lige... Den er på plads der. Den er lidt spids i bunden. Ja, flot. Jeg ved ikke, hvor man bruger min far først ting. What? Nå! Ja! Han siger rød, blå, gul og grøn. Ja, det er du god til. Det ved vi så godt. Gulagan nu der. Vi er så dumme. Ja, vi kender godt sådan noget der. Det kender vi godt. Gulagan der. Det er så dronningen, som er mig, jeg ved ikke hvorfor. Ja, så det er sådan til vinden. Sådan der for kølig. Sådan der allerede er. Nå,
fordi koldt. de kan ikke så godt lide det, når det er varmt, så de bruger altid den der om sommeren. Skulle det komme med jer? Påfugle. De kan godt lide at spise påfugle. Og det er påfugles hale. De bruger den bare til at... Han synes, han er meget fin. Okay. Nu er det for første afsnit af Benjamin viser deres hus. Skal du lægge mig der, ikke? Jeg spørger lige, om han vil være med i outroen. Han har nogle ting, jeg gerne vil sige til hans menneske. Tak. Please like og subscribe. Og så bagefter spise en kylling med lort. Hej. Og han elsker jer, siger han. Og han vil gerne giftes med jer og lave børn med jer.